de Noir, så er han en, som, som andet overgang her viser et par føl her. Første overgang, der laver han jo lige årets bedste dressurhængsteføl. Og jeg lover jer, mine damer her, det bliver ikke det sidste føl, I får at se i fløjen. Og du er som sagt føl-ekspert. Meget unge hopper her, eller føl her. Men hvad siger vi til dem? Jamen jeg synes jo, det var rigtig spændende at se hans første overgang føl. Fordi det er jo en hængst af en lidt anden afstamningssammensætning, end vi sådan lige har ellers i folden. Så det var jo meget, meget spændende at se, om han også avlsmæssigt kunne leve op til den flotte type og model, velgående model, som han selv er. Men det fik jeg jo allerede at se sidste år, og det blev vel understreget af, at at et af reservefølgene blev hentet ind til elitehoppeskuddet. Altså det vil sige, at den ikke var direkte udtaget, men var reserve til elitehoppeskuddet og kom ned og sejrede og blev årets bedste dressur hængsteføl. Det var TaylorMade Attractor. Det jeg synes, at man kan sige om på noget andet tidspunkt om Attentions føl, det er, at de er meget ensartede. Det er føl, der vender den rigtige vej. De går op ad bakke. De er, har et godt udtryk. Har en flot hals, der er ansat på den rigtige måde. Og som også har den rigtige form. Så er der en stærk overlinde på føl. Og der er et langt muskuløst kryds på den. Og så har de også nogle bagben, som tilsyneladende vil komme til at give den fremragende gangart til, til de kommende dressurheste, som, som faren selv har. Han er jo helt vildt imponerende at se på, og hun er rytter, og også modelmæssigt. Han var også præmiehængst i, i Herning i sin tid, da han blev gåret, og han har også lavet en super god 533 point. Så jo, det ser ud som om, at det er den helt rigtige vej, vi arbejder. Jamen, det er da glad.